ignorere. Mm-hmm. Altså, var det sådan, man nærmest ikke forestille sig. Mm-hmm. Hvis vi ikke skændes, eller hvis jeg ikke er sur i 2 dage, når du har gjort sådan, og sådan, hvem er så, hvem er vi så, og hvor vi har det godt, og ja. Vi havde for nu op at bringe en, hvad hedder sådan noget, en antisolstråle-historie, juleaften. Vi havde helt vildt sjov juleaften. Jeg tror faktisk, det er den sjoveste juleaften, jeg har haft. Det var ude hos min svigerfamilie, og hvor vi endte med at... Det var selv de voksne, der dansede sådan helt skørt. Så var jeg lavet det her også. Det var virkelig, og børnene var sådan, de er ikke vant til at danse om juletræet i den familie der. Så de var sådan, er det sådan, man danser? Så de var der fri på tolken. Ja. Og så havde vi det største skænderi. Det var tog i hvert fald langt. Det var ikke behageligt, lad os sige det så. Det blev så uvenner der, da vi skulle hjem og sådan noget, ikke? Ja, det var helt klassisk. Helt klassisk overbegrænsning, og det kan, jeg kan jo godt sådan, så kører der sådan en metabevidsthed. Ja, det er så en overbegrænsning. Ja, vi har aldrig haft det bedre i juleaften. Og så slutter vi simpelthen af noget med en skænderi, kan man sige. Bare sådan udløst af en lille ting og sådan noget. Så altså, vi kan stadig også, i forhold til for ikke, at vi står her og fortæller, at altså, vi er hele tiden i proces, og vi arbejder hele tiden med nye niveauer. Ja. Forskellen på det her er jo, at vi så tidligere, vil jeg så sige, så kunne vi måske være i det her vibe, den her negative vibe, i flere dage eller en hel uge, hvor vi blev ved med at cykle rundt, og du også, og dør, og dumme energi, og virkelig være i, altså, sidde i den der sum. Hvor vi så nu, kan man sige, er nået til den uge, hvor vi rent faktisk kan, og det vil jeg sige, det er for at klare mig selv og på skuldrene, altså at vi faktisk, okay, hvor lang tid var det her? Det var faktisk det næste dag. Et par timer. Nå, okay. Ja, og det er altså lang tid. Det var også sent, det var klokken... Ja, vi lavede sådan fra klokken 1 til 2, ja, og man burde måske have sovet. Et om natten, ikke? Ja. Nå, det er bare for at sige til jer, men så er vi rent, altså normalt, så er det faktisk maks 5 minutter nu. Seriøst. Ja. Hvis vi tænder 5 minutter, så okay. Så kommer han og kæmper. Så kommer jeg. Så, nej, men det er jo ikke fordi, men så er det bare, hey, jeg skal ikke prøve at komme videre, ikke? Og lige mærke, hvad handler det her om, og så kommer vi videre. Ikke? Ja. Der var det så lidt mere udfordrende at sige, jeg simpelthen har det så godt, som vi var simpelthen ved. Ja. Og det var dejligt. Og det var dejligt startet. Det var men det var sgu ikke sjovt. Bare for ligesom også, altså vi er også i proces, ikke? Og vi er ikke, altså, og jeg har faktisk ikke, jeg vil gerne dele alt med jer, hvis I spørger åbent omkring, hvem jeg er, og hvor jeg er i mit liv, og alle de her ting. Fordi jeg er et sted, hvor jeg synes jo mere, vi kan være åbne og transparente. Jamen her får vi skrattet de her lag af, altså. Og vi er jo bare alle sammen mennesker. Yeah. Så, og det man ser på overfladen mange steder, er ikke det, der sker, skal vi sige, endnu under facaden. Så bare fordi man ved, der er noget, der hedder overbegrænsninger, og begynder at spotte dem, er det jo ikke ens betydende med, at de forsvinder. Men man kan skrue ned for mængden og hyppigheden og varigheden. Ja. Men et liv uden, jeg har ikke set nogen. Men jeg vil bare sige, fordi jeg synes jo, det er virkelig fedt ting, og virkelig interessant, at arbejde virkelig meget med det, og med det her med at tillade lykken, altså det her med thought exchange, så kan vi bare gå ind og ligesom bum, og så komme videre, ikke, på en eller anden måde, og det er en længere snak, men og øvelser hver, men det er i hvert fald det, jeg arbejder på, og jeg har ikke noget mål, men jeg arbejder på det.